Vask først omhyggeligt bilen. Jo renere og jo mere fri for tjærepletter, insektrester og flyverust, desto lettere og bedre bliver voksbehandlingen. Påfør og poler grundigt med Sonax polerkugle. Jo mere der poleres, desto højere glans skaber du i lakken. Tør af med gamle rene bomuldsklude eller Sonax polerservietter. Poler herefter til højglans med Sonax mikrofiberklud. Behandl mindre flader af gangen, eksempelvis en halv motorhjelm, en forskærm, en dør osv. Arbejdet er lettest ved temperaturer mellem 15 til 25 grader. Pas på lakkens temperatur, hvis bilen står i direkte sol på en varm dag. Her kan en mørk lak sagtens blive 40 til 60 grader varm, og det er for voldsomt, både for bil og bilplejer. Når vandet ikke længere danner fine vanddråber på lakken, men derimod en ubrudt vandfilm, er det tid til en omgang Sonax Deep Gloss Polish eller Power Cleaner, eventuelt efterfulgt af Hybrid Tech Wax.